Hej. Jeg vil bare ligesom vise jer mit værelse. Fordi jeg vinder gerne, der laver jeg sådan mit værelse op. Så der, I får så se nu. Så det er rundt. Her, der er das letzte Mal auf mit Silber. Das ist so, dass ich for jeg får mange farver først. Det bliver sådan sådan noget. Ja. Skal vi vise dig herovre? Vi har bare mit skrivebord. Ja. Her har jeg mit ja. Og så har jeg mit skab. Så har jeg der har jeg det hænger sådan, fordi jeg synes, det er nogle flætninger for mig. Herovre har jeg også der er lige sådan et lille ja. Og så har jeg sådan en lille stående det her sådan der. Jeg kan lige komme over i min størrelse, så er 6 cm. Jeg tror på det. Og der har jeg faktisk her. Og så, ja, så hej. Jeg ligesom så selv tøj. Så det er sådan noget så jeg laver godt man kan se, det er sådan et skab. Han er ja, altså, så der har jeg det her, det er sådan noget pis, som bare kommer ind på. Det er sådan et ej. Som sagt, der er lidt af et bord med det sådan her. Ja. Ja, så når jeg starter med værelse, jeg bare lige værelse, så ligesom der kommer værelse ud herovre, herovre, der kommer selv en ting, det er så der bliver noget
tænkte sådan, der er en helt hvid baggrund, og så sådan en runde ringe, sådan en helt hvid baggrund, så det ligesom en stor, kommer sådan nogle ved, sådan noget stod ringen på. Ja, og så ja, der kan tage så mange farver herinde. Der er også en kommode. Der er en kommode. Det er sådan her rullet op gennem en seng, og ja. Der herovre, så kan man se, om man smykker. Så kan man have ret til det her. Det der med sådan nogle sorte se. Sådan her lidt på lille lys. Så kan man også, det bliver meget sjovt. Og så kan man til at være andre malerier. Det kan godt være, at jeg måske får det. Og der kommer til at være den der stol. Den stol der. Den skal stå. Og heller kan man se den stol. Og alt muligt sådan. Og så er jeg sikker på, at her på den her væg, hvor min spejl er, der kan man se en hel masse rammer, hvor der så er billeder i sådan. Og så det her, det kender vi faktisk. Ja. Jeg får det så skal jeg. Så ja, nu skal jeg forstå. Så kan jeg lige gå lidt. Men det er hvad det er nu. Så ja, jeg kan bare se sådan en video, fordi jeg taler over det. Jeg vil sådan bare vise den her video. Ja, og så kommer der måske også lave det, den hedder sommerhår. Og en vinterhår og en forhår og sådan noget. Ja, jeg skal komme på sådan noget, jeg har på det år. Ja, så hej.